hvis I kigger til venstre, så kan I se halen herinde. Hvis I kigger til højre, det er super vej. Det er, hvad er det? Hvis I skal høre en høst, så skal I ud og hvis I går til højre derude, så er det skidt godt. Skal I hele vejen igen? Ja. Så bakker vi!